Det var mit navn først, og så var det dig, ikke? Ja, det er dit navn. Okay. Altså vent, det kan også se. Jeg skrev forkert. Dit navn, mit navn derefter. Nej. Det er skråsteg. Måske skal jeg huske det. Oh my god. Backslash. Vælg lidt. Jeg respawner. Gør det nu. Nej, nu døde jeg. Fuck, respawner jeg igen. Du står i luften. Ja. Nu føler jeg nok i luften igen, tror jeg. Fly hacks. Ja. Nej. Er du respawnet? Nej, det er jeg ikke. Jo, det var jeg. Sorry. Hold nu kæft, man. Jeg kører rundt i det. Jeg respawner lige om lidt. Oh my god, det tager mig lige til. Du står oven på mit hoved. Ja. Nu. Det var godt. Okay, hvordan fanden er jeg inde? Det ved jeg ikke. Jo, mange tak. Okay, så nu har vi noget vand. Og nu har vi noget... nu kan vi bruge de her wooden planks der, hvis der er. Så vi kan lave... Et lille hus? Nej. Vi skulle lave den der Infinite først. Ja. Spørgsmålet var, hvorfor bygger vi den? Hvad med... Sæt... Så skal du sætte den... Den skal være 3 ud. Nej, det behøver den ikke. Den kan sagtens være sådan en lille firkant. Ikke sådan der. Fordi så skal du sætte en der og en modsat, så går de ud og laver en infinite. Ja. Jamen ikke der, det er der hvor du står, undskyld, og her hvor jeg står nu. Der skal man sætte dem, så det skal være en større firkant. Nå, så det skal være sådan en trekant, eller hvad? Nej, det skal være sådan en helt stor firkant. Kvadratisk firkant. Nej, det behøver det altså ikke. Det burde være nok det her. Nej, det er det ikke. Men nu skal vi jo nok. Vi skal lige have resten også, det er stadig ikke nok. Nå, det siger vi bare. Nu skal I se her. Nu skal I se mig. Vær smart her. Nu. Kom så. Kom så, lille vand. Kom så, lille is. Smalt for mig. Jeg kan ikke bruge sand. Smalt for mig. Smalt. Tak. Sådan der. Skal I se her. Det virker ikke sådan der. Så. Jo. Nej, det gør det faktisk ikke. Tag. Jo. Ja. Det var stemmen. Okay, så det skal tages derfra. Det skal tages i midten. Så nu har vi et. Ja, men prøv at se, hvis vi nu satte en, er der flere woodplanks? Ja, jeg har lige lavet nogle, fordi jeg troede jeg skulle bygge ud. Hvad? Nej, du har ikke lavet dem nu. Ikke alle? Nej, du skal ikke lave nogen af dem overhovedet, fordi dem skal vi bruge til at lave fakler af. Undskyld. Prøv at se, hvis vi nu gør sådan her. Så er der infinite. Jamen det var det andet også. Jamen uanset hvor vi tager fra nu, så er den der. Okay, men det var sådan set bare for plads, altså blablabla. Det var sådan set bare for plads, jeg gjorde det der. Nå, okay, nu skal vi finde ud af, hvordan vi tager det her. Nu tager jeg lige lavaen i hvert fald, og så skal vi altså lige finde ud af, hvordan fanden vi gør det her. Jeg vil nok sige, at du skulle... du skal lave sådan, så lavaen den kan falde ned på vandet. For ellers så bliver det jo til obsidian, hvis vandet falder ned på lavaen. Så sådan noget der, eller hvad? Og så lavaen der. Ja, så skal du så have bygget den her ud, så vandet det glider ind mod lavaen. Ja. Så skal vi bare finde en måde at få fat i stenen på. Uden det går i stykker. Eller uden vi bliver brændt. Noget med at... Du kan sætte vandet. Der. Så kan du sætte vandet her, hvor jeg står, fordi så glider det derind, så kan lavaen ryge ned på. Ja, så... Og så lavaen, altså er vandet her, der falder ned her. Hvem er det? Hvem fanden? Oh my god! Det er ikke så godt det her. Gå lige ud. Ja, det var... det var en lille fejl. Ja, han... ja, det er en god ven i hvert fald, som der spiller med i hvert fald nogle gange. Nå, tilbage til arbejde. Han skriver også på Skype her nu. Fuck, sorry. Ja, okay. Jeg blev ringet op på bedrocken. Hva? Kan du sætte noget der, fordi så kan du få vand til at løbe hen mod lavaen. Så du skal sætte noget lige foran bedrokken her omkring. Jamen vi skal sætte noget her, altså hvis at lavaen skal falde her, godt, og så falde ned. Så skal vi nok have noget der også, og vi skal sætte noget der, så vandet kan falde ned, agtigt. Ja, jamen så det falder hen til den der så. Men vi skal, jeg bare lige se, om vi kan, du bader lidt, eller hvad? Ja, det er min egen swimmingpool, er den ikke sej? Jo, kan vi bruge træet? Ja, så længe at det ikke kommer i kontakt med lavaen, så burde der ikke ske noget. Altså vi kan godt sætte en der, altså? Ja, det burde kunne gå. How much wood could a woodchuck chop if woodchuck could chop? Oh, nej, fuck. Nej! Hvad mistede vi? Jeg mistede lavaen, nej! Nej! Din spade! Oh my god! Nej, man! Nej, fuck! Det var, jeg skal... Skynd jer TV, hva'? Men er du... Har du stadig det hele? Oh, jeg har det. Nej, jeg har det ikke. Er du klar over, hvor sjovt det så ud? Lige pludselig, så forsvandt du. Så hoppede du. Sådan der. Vær forsigtig. Vær nu forsigtig. Godt, jeg er nødt til... Jeg skal ikke skubbe mig. Fuck. Jamen, jeg er nødt til at køre det igennem. Så jeg er nødt til at give mig de der ting der, så. Det var lidt nederen, faktisk. Skal jeg prøve at se, om jeg kan springe ned efter dem? Nej, det skal du ikke. Nå, okay. De er væk. Hey, jeg har intet på mig, jeg har brug for noget at lave. Skal jeg hoppe ned? Jamen kan vi ikke, hvad har vi egentlig andre? Nej, hvad er du ned nu? Fuck dig, lad være. Kan vi ikke, kan vi lave noget andet imens? Eller er det virkelig bare vigtigt, at vi får den cobblestone generator til at virke? Nej, lad være. Eller hvad? Ja, vi skal jo bruge den til at have noget værktøj. Det er rent nok. Lad være! Hallo, nu skal I lige være ordentlige også. Au! Lad være! Så, pattebørn. Hold op. Nej! Kan jeg blive TP'et? Åh, der lave! Au. Så, ryger ud over. Sådan. Nej! Han slog mig ud over før. Ja, ved du hvad, så kan I også bare lavere, begge to. Ved du hvad, nu er det din tur. Hjælp! Hey, hej Lava. Hvis du gerne vil miste tingene igen her, så værsgo. Det er ikke min skyld. Men altså. Nu skal I være ordentlige. Så TP mig. Ja, jeg er ved at TP dig nu. Jeg falder ned hele tiden, det er ikke sjovt. Er du stadig ikke kommet op? Jeg er kommet op for længst. Ja, nu bliver jeg også ved med at falde forbi en masse. Jeg så dig. Sådan der. Mange tak. Det var slet. Godt så. Nu kan vi få i gang med det her i hvert fald. Lava der. Åh nej. Kommer den i kontakt med det nu? Der skal ned først. Den kommer slet ikke i kontakt med det. Jo. Gør den det? Ja, den rører lige den. Okay. Nå, nu lægger jeg. Så nu burde det her der så gøre, ikke også? Jo! Juhu! Sådan. Men det var kun én. Ja, men det er også bare... Hakker vi, og så... Skal vi skynde os at tage det, og så væk igen? Ja, så vi skal lige lave en... vi skal lave et tool. Så jeg laver lige hurtigt en... jeg har lyst til noget melon. Ja, du skal ikke æde det i hvert fald. Sådan der. Den første cobblestone. Det er ikke der, hvordan vi skal lave en... Jeg fik den første cobblestone. Oh yeah! Det er ikke der, hvordan vi skal lave... Kunne lave en... melonfarm, når vi kun har et stykke melon. Vi har jo ingen frø. Jo, vi har... Nej, det har vi ikke. Nej, det er det, jeg ved ikke, hvordan man får frøen ud af det der stykke. Øjeblik, hjælp. Ja, Du sætter den ind i crafting table, så kan du lave den om til melon... melon seeds. Hvor mange seeds får man? Får du en. Nå, okay. Nå, men jeg går i gang med at farme her. Det bliver epic, det her. Så det går jeg bare i gang med. Så ved jeg ikke. Så kan I begynde at lave et hus, tænker jeg. Okay. Må jeg... Den brændt. Hvor meget må jeg tage af træ? Jamen altså, du må ikke lave de der... Du må ikke... Oh my god. Nej, jeg laver ikke noget om. Det vil jeg godt, jeg ikke må. Jamen det er ikke det, jeg tænker på. Sådan der. Du må ikke tage de der... Ja, du må ikke lave det nu af med i hvert fald, men du kan godt tage resten af træet. Nej, det gør jeg heller ikke. Du kan godt tage resten af træet. Ja, det er okay, pænt. Det er lige taget. Hvad sker der der? Det er fordi du har lukket den der vej af, så rører det hen mod dig nu. Lol. Hvorfor det? Fordi det vand er underligt. Sådan der. Hvis jeg gør sådan der, så... Åh. Flyder det stadig området. Der flyder det begge veje. Og jeg får det samlet også på samme tid. Oha, det her, det er nemt. Jep, det rører begge veje. Okay, jeg har... fuck os. Jeg har, hvad hedder det... 8 her om et øjeblik. Nå, der kom den over. Det tager jeg. Okay. Haps. Sådan der. Her er de sidste 7, så kan I lave en furnace. Okay. Gør det nu. Jeg har de 7, jeg skal bruge en mere, Peter. Så begynder at lave, hvad hedder det, furnacen. Fordi så har vi, så kan vi begynde at lave fakler også. Ja, skal vi smide en... fuck os. Sådan cirka halv af halv. Eller hvad? Hvad tænker du? Altså halv for oven og halv for neden, eller sådan cirka. Ha? Eller... Hey. Nej, vi skal tage flest for neden. Nej, nu brænder jeg. Ja, så er det godt, der er vand lige i nærheden. Hvad tænker du på? Hey drenge, vil I se noget epic? Ja. Nej, det er hvordan jeg skal brænde træet, men det ved jeg godt, hvordan det er. Ja. Hvad siger du? Vil I se noget epic? Ja. Ja, man kan tænde ovnen under vand. Ja, også det. Ja, okay. Pas nu på, at den ikke brænder noget eller noget. Det ville være lidt skidt. Hvorfor bruger I den der? Hvorfor bruger I den der? Var det ikke det, vi skulle? Vi skal jo ikke bruge det træ. I skal bruge det træ, som vi har lavet til wooden planks. Nå, kan man brænde det? Ja, man kan så. Nå, det vidste jeg ikke. Nå, jeg nåede at redde 2 stykker. Okay. Jeg kan redde 1 til, hvis det skal være. Ja, okay, fanden. Sådan, så har vi 3 stykker tilbage. Og kullet forsvandt. Jeg har kul! Hvad skete der? Pumper 2 kullet. Okay. Jeg har kul! Ja. Så kan du tegne. Jeg tænker på, at vi bruger kullet. Nå nej, vi kan ikke bruge... Jo, kan vi bruge kullet til at brænde mere kul? Ja, det kan vi godt. Ja. Altså brænde mere træ. Du kan brænde mere træ. Skal jeg bare... Hvor mange woodplanks skal jeg fyre af? Jamen vi kan ikke lave wooden planks til hvad hedder til kul. Nej, det kan man ikke. Så desværre. Vi skal lave 20 fakler. I alt. Ja, men spørgsmålet er, hvad skal vi nu egentlig? Nu har vi en cobblestone generator til at køre. Hvad skal vi ellers? Vi skulle have lavet et hus. Vi skal lave et hus. Ja, der var et hus. Det er helt glemt. Jeg samler en masse sten i hvert fald til at lave huset. Okay, skal jeg så lave en seng til, så den er også lavet? Okay. Jeg smider den bare lige ned i kisten. Nose. Jeg skal lige bruge 3 stykker træ, lille ven. Pumba. Kig op på mig. Ja, du kan stoppe. Hey, du tog mit træ. Hvorfor skal jeg have træet nu? Ja, det ved jeg ikke, du tog det. Sådan. Sådan. Nå, men jeg har 16 nu. 16 stykker sten nu. Det her, det bliver rigtig awesome. Det bliver rigtig fedt det her. Jeg synes det er morsomt allerede nu i hvert fald. Ja. Yeah. Jeg har bare ikke så meget at lave, men ellers er det meget fedt. Jeg synes godt, at 3 kunne vokse noget hurtigere. En seng! Jeg har en seng. Har du seng nu? Yeah. Det er i hånden. Jeg har den i hånden. Cool. Ved I hvad det betyder? Den skal gemmes. Nej, det betyder teabag! Oh my god. Så beholder jeg sengen. No. Ja. Slår du mig, hopper jeg ud over med sengen. Så hopper jeg også ud. Du får ikke sengen igen. Er det noget med at monster de kun kan spawne i mørke? Jamen det er det jeg tænker på. Er det kun på græs eller hvad de kan spawne eller? Sådan plejer det i hvert fald at være med grise, køer og kyllinger. Ja, men jeg tænker monster og så videre mobs. Jamen det må jeg se spawne i vand. Hvad? Jeg har set dem spawne i vand, om det så skulle være. Okay. Kunne det ikke være fedt? Nej, for vi har ikke særlig meget lava. Jeg tænker at vi kunne have lavet en modklap. Nej, ikke med det lille lava, vi har. Nå, nu har jeg 28. Nå, nu igen. Jeg har 28 blokke nu. Så jeg tænker på, om vi ikke bare skal bygge ud af her, så har vi